Så i opgaven her, der starter vi med at se på det komplekse tal z, som er 1 minus i gange kvadrat 3. Og der skal vi starte med at finde polarformen, det vil sige, at vi skal bestemme modulus og argument. Så det starter med at finde modulus, og det gør vi jo ved at bare at tage indgangene her, som er, altså, vi tænker på reel og imaginær del som koordinater i en vektor. Så tager vi den euklidiske længde af det, så det vil sige, at det er kvadratroden af 1 i anden plus minus kvadratroden 3 i anden. Der kan man måske fornemme, at opgavestilleren har været på jagt efter noget, som giver noget pænt, så der lander vi på et total. Så hvis vi så kigger på z halve, som altså er z normaliseret, sådan, så det har længde 1, så får vi altså tallet 1 halv minus i gange kvadratroden 3 halv. Så hvis vi prøver at tegne det, så lander vi altså, hvis vi har her et, det skal forestille være et billede af den komplekse plan, og prøver at tegne en cirkel, som sidder nogenlunde pænt. Og så har vi så her, har vi valgt at se på det punkt, hvis realkoordinat er en halv, og hvis imaginær koordinat er negativ, så det vil sige, at vi er altså nede på det punkt her. Ikke? Så det vil sige, har vi her, så heroppe, der ligger jo z, fordi den er dobbelt så lang. Men vi skal bare finde vinklen, som vi får ved at bevæge os den her vej her. Og det kan man gøre, det er jo sådan, det er sådan standard givet trigonometri. Jeg har, at hvis vi kalder vinklen for theta, så ved jeg, at cosinus af theta er en halv, og at sinus for theta er minus kvadrato 3 halve. Så man kan for eksempel bestemme theta ved at udregne tangens af theta. Det er så sinus af theta divideret med cosinus af theta, så det giver i alt minus en tredjedel, og så kan man slå op et eller andet sted, eller bruge mebel, eller hvad nu er, til at få, at theta i det her tilfælde er 5 pi tredjedel. Så det der altså ligesom er pointen, det er, at vi mangler en tredjedel pi for at komme hele vejen rundt. Og det passer jo med det man kender måske bedre fra den første kvadrat. Nå, men så har jeg nu theta, så nu ved jeg altså, at z i polarform er 2e i, og så skal jeg så skrive, pi tredjedel, og så i. Så det giver mig nogle fordele, når jeg skal udregne potenser af z, fordi så kan jeg i stedet for at udregne z i anden ved at gå ind og gange sammen, så ved jeg jo bare, at når man kvadrerer z, så skal man bare kvadrere modulus og gange argumentet med 2. Ikke, så der har vi altså nu i alt 10 pi tredjedele, og det kan vi jo skrive lidt pænere som 4 pi tredjedele i, ikke, fordi når jeg har 10 pi tredjedele, så kan jeg, det kan jeg også skrive som 4 pi tredjedele plus 2, 6 pi tredjedele. Og 6 pi tredjedel, det er jo bare 2 pi, så det svarer til en hel vej rundt. Ikke, så det vil sige, at på min figur her, så, så jeg ligesom bevæget mig rundt i endnu en gang. Så det var sæt i anden, og så skal vi også kigge på sæt i tredje. Og sæt i tredje, så har jeg så 2 i tredje, så giver 8. Og så har jeg så e i nu giver det så 15 pi tredjedel, og 15 divideret med 3 er jo 5, så der kommer til at stå 5 pi
5 pi i. Så måske skulle jeg bare skrive det her. Men 5 pi i, det kan vi jo skrive pænere, ikke? Fordi hver gang vi har 2 pi, så har vi bare været en gang rundt. Så vi er altså bare nede på i pi i. Pi i, fordi de der 4 pi i, de giver mig bare et ettal. Og e i pi i er jo minus 1, så det giver minus 8. Og så til sidst sæt i 6. Ja, altså så kunne man jo være fristet til bare at kvadrere sæt i 3. Og det er selvfølgelig bare 64. Så, så det løser spørgsmål B. Så i spørgsmål B, så skal vi prøve at finde ud af, hvornår sæt i n'te er et reelt tal. Og det vi ved jo, det er at helt generelt, for vi har, hvis vi har et, lad os sige, et w, som er et reelt tal, så gælder der jo, at w er reelt, hvis og kun hvis dets argument er enten 0 eller pi. Ikke så lidt pænere måde at sige det på. Det er, at det er et helt tal gange pi. Så måske vi bare skal lidt som k gange pi, hvor k er et helt tal. Så når vi bliver spurgt om, hvornår sæt i n'te er reelt, så skal vi altså kigge på argumentet for sæt i n'te, og der har vi jo den kæmpe fordel, at det er jo bare n gange argumentet af sæt. Så det vil sige, det er altså n gange 5 pi tredjedel. Og så skal vi simpelthen undersøge, hvornår er det et helt tal. Og der er det jo sådan, så det er svært at få det til at blive helt tal, undtagen hvis 3 går op i n. Ikke? Så det vil vi altså kan se, det er, at sæt i n'te er reelt, hvis og kun hvis 3 går op i n, eller måske skal skrive det som n er lige med 3 gange k, hvor k er et helt tal. Så det løser det problem. Så skal vi så nu, og indtil videre, så har vi jo sådan set bare arbejdet med komplekse tal, uden at have hovedemnerne i kurset med her. Men det kommer så nu. Så vi kigger nu på en følge, som hedder AN, N-I-N, hvor jeg har sat AN til at være C gange Z i n'te. Og her er C ligesom vores Z et eller andet komplekst tal. Så vi blev bedt om at svare på, hvornår denne her følge er konvergent. Og der ved vi jo, hvis jeg igen kalder det generelle komplekse tal for W, så ved vi, at hvis vi laver denne her følge af potenser, så er den konvergent, hvis og kun hvis W ligger i følgende mængde. Det er de komplekse tal, jeg vil jo tør for navne for komplekse tal, så lad os sige C, X, I, C. Det er de komplekse tal, som har absolut værdi mindre end eller lige med 1, og så er det sådan set også 1 selv. Ikke så for lige at huske på, hvad det er, det er jo noget, vi har brugt sådan relativt meget tid på i starten af kurset, så igen, nu har jeg her en lille tegning af den komplekse plan, ikke? Så har vi så set, at hvis vi har nogle komplekse talværdier, som ligger inden for enhedscirklen, altså hvis længde er skarpt mindre end 1, så er det rimelig klart, at det går mod, går mod 0, når vi tager potenser. Men når vi er udenfor, så er det også klart, at det ikke går mod, at ikke er konvergent, fordi så vil længden gå mod uendelig. Men på cirklen, altså der, hvor længden er præcis 1, der sker der sådan nogle lidt forskellige ting. Ikke? Og der er jo så pointen, at det er jo oplagt, at hen i 1,
så har vi konvergens, og vi har også, det er nemt at se, hen i minus 1 for eksempel, der har vi ikke konvergens, fordi der får vi 1, minus 1, 1, minus 1 osv. Men der har vi så lavet en omhyggelig analyse, som viser, at i alle andre punkter på enhedscirklen, der har vi mere end et fortætningspunkt, så derfor er den ikke konvergent der. Så det fortæller altså også præcis, hvornår W giver en konvergent følge, og så skal vi jo sådan set bare oversætte det til vores konkrete valg af W, nemlig C-gange-sæt. Så det vil sige, hvornår er C-gange-sæt skarpt mindre end 1? Ja, det er det jo så, hvis, altså i absolut værdi, det er det jo, hvis absolut værdien er C-gange-2, fordi har vi regnet ud, er mindre end 1, så det er det samme som at sige, at C i absolut værdi er mindre end en halv. Og så er vi også nødt til at tjekke, hvornår er C gange sæt lige med 1. Jamen, det er det jo så, hvis C er 1 over sæt. Så det vil sige, at mængden, hvor vores følge er konvergent, det er altså mængden af de C'er i Z, hvor der gælder, at enten så er absolut værdien, altså argumentet for C, skarpt mindre end en halv, eller også så er sæt lige med 1 over sæt lige med 1 over sæt, og så burde vi måske udregne 1 over sæt, og det er jo relativt nemt, fordi vi har polarformen, så skal jeg tage en reciproke af modulus, så det giver en halv, og så skal jeg skifte fortegn på argumentet, så det giver minus 5 sjettedelen, det er det samme som 1 sjettedel, så det er altså i pi. Så det kan man selvfølgelig også skrive ud i kartesiske koordinater, men det kan vi ikke gøre. Så det var den her, og så til D'eren, så skal vi undersøge, hvornår vi har en konvergent delfølge, og igen, så er det måske nemmest bare lige at først kigge på, hvornår har WN en konvergent delfølge. Og det har den, ved vi præcis, hvis W i modulus er mindre end lige ved 1. Fordi hvis W i modulus er skarpt mindre end 1, så nemt at se, så vil modulus gå mod uendelig, og dermed ved, kan nu vi have en konvergent delfølge. Men vi ved faktisk fra det, som lidt fint hedder Bolzano-Weierstrass' sætning, altså hvis vi har en kompleks følge, som er begrænset i modulus, så har den altid en konvergent delfølge. Så ligesom i forhold til problemstillingen fra før, hvis vi har et punkt, der ligger på enhedscirklen, så kan det godt være, at det har mere end et fortætningspunkt, men så kan vi bruge det fortætningspunkt til at lave en konvergent delfølge. Så det vil sige, at svaret her, det bliver simpelthen bare de C i C, hvor der gælder, at modulus er mindre end 1, så det er, der slipper vi for at tage særlig hensyn til, mindre end eller lige med en halv. Så det slipper.